Hej Mathis. Jeg sidder her dagen inden vi skal til AGF og spille kamp, første kamp i Superligaen. Jeg forstår, at du har fødselsdag, så jeg vil gerne lige sige tillykke med din 9-års fødselsdag. Håber du får en rigtig god dag, og lige en lille fødselsdagshilsen her fra mig selv og fra Brøndby-truppen. Hej.